Tekst CO2 global opvarmning. Alle ord og begivenheder, som vi hører med vores dagligdag, fra kilder, som vi mener er pålidelige. Vi har hørt, at det er den gas, vi lukker ud i vores hverdag, som nedbryder ozonlaget og gør, at solstråler kan komme ind, men ikke kan komme ud. At denne globale katastrofe er vores egen skyld. Men er det nu også rigtigt? For ifølge Svensmark er der andre kræfter i spil. Drivhusgasser er nogle bestemte gasser i atmosfæren, som kan absorbere den infrarøde stråling, der bliver udsendt af jordens overflade. Strålingen bliver optaget af gasserne, og dermed bliver atmosfæren opvarmet. Der bliver sendt varmestråler fra atmosfæren i alle retninger. Dette betyder, at der bliver sendt den samme mængde stråling ned mod jorden og ud i universet. Vanddamp og kuldioxid er de vigtigste drivhusgasser. Disse gasser har størst absorberingseffekt i atmosfæren. Selvom der er langt mere vanddamp end kuldioxid i atmosfæren, har kuldioxid en vigtig rolle som drivhusgas. Kuldioxiden absorberer infrarød stråling langt bedre end vanddamp. Kuldioxiden dannes ved forbrænding af organisk materiale. En stor del af den kommer fra forbrænding af fossile brændsler. Kulstofkredsløbet er et kemisk kredsløb, der forklarer, hvilke kulstoffer der bliver udviklet. Kredsløbet bliver normalt set i 4 hovedreservoirer af kulstof forbundet gennem udveksling. Reservoirerne er atmosfæren, den terrestriske biosfære, oceanerne, sediment. Den årlige kulstofcyklus udveksler kulstof mellem reservoirerne, og dette sker ved diverse kemiske, fysiske, geologiske og biologiske processer. Havet indeholder den største aktive mængde af kulstoffen af overfladen af jorden, men dybshavdelen af dette reservoir udveksler kun langsomt med atmosfæren. Det globale kulstofbuket er balancen mellem udvekslingen af kulstof mellem kulstofreservoirer eller mellem en specifik lykke, f.eks. atmosfære, biosfære, af kulstofkredsløbet. Et studie af kulstofbukettet i et bestemt reservoir kan fastslå, om denne virker som en kilde eller en dræn for kuldioxid. Svensmarks teori går ud på, at vi bevæger os i en spiralarmsgalakse, som er en spiral af stjerner og stjernedanser, som danner lange fangearme ud. Hvis vi bevæger os i en af fangearmene, vil jorden blive udsat for store mængder kosmiske stråler, som er med til at danne skyer, som holder jorden kold. Når vi bevæger os ud af en af disse fangearme og er i rummet mellem 2 store fangearme, bevæger vi os også igennem små fangearme. Men der er ikke lige så mange kosmiske stråler, som rammer jorden, og derfor dannes der ikke skyer, som er med til at holde jorden kold, og derfor bliver jorden varmere. Vi er til dags dato ifølge Svensmark på vej ud af en af de mindre fangearme, og derfor er skydannelsen lav, og jorden varmes op. Med Svensmarks nye syn på, hvad der forårsager global opvarmning, får man også nye ting, som man skal tænke på og overveje. For eksempel, hvad gør vi af forskel her i vores eget lille samfund? Følg med efter reklamerne. Ja, vi er jo en topseriøs fodboldklub. For os gælder kun én ting. Sejre, sejre og sejre. Også hernede, Svend Erik og Knud. Kom nu. Så kig på den bold i stedet for at kigge op. Vi har et lille problem. Vi deler baner med spydkasterne. Der kommer spyd! Det er dog ufatteligt! Han kunne være kommet til skade! Er du okay, Jørgen? Det strammer lidt. Jamen, det kan jeg godt forstå. Men når de rammer vores bolde, så er det et problem. Tak for den her sæson, gutter. Hej med jer. Nam, nam, nam. Hvad kan vi som enkelte mennesker gøre for at hjælpe vores natur med at leve længere? Slagteren kører udleder en masse metan via deres meget produktive tarmsystem. Metan er en gas, der er værre end CO2, da den er bedre til at absorbere de langbølgede stråler og sende dem retur. Føtex. Ved Føtex i Ringsted har de eltanke til elbiler. El udleder ikke CO2 som benzin, derfor er det godt for miljøet. Dieselbiler. Hvis man kører langt på literen, er dieselbiler et godt alternativ til benzinbiler, da de ikke udleder lige så mange og meget drivhusgasser. Man skal dog køre langt på literen, for en dieselbil er et godt alternativ.
Fraklip. Jeg tror, du kan grine. Du har ikke været med i nogen af fraklippene. Okay, jeg skal tage en tår. Skal jeg vende mig den her vej, og så skal jeg sige det, der står, ikke? Jo. Hallo, hvornår i teksten skal jeg rejse mig? Jeg kan se blomsten, og jeg kan se noget bag blomsten. Hvornår i teksten skal jeg, rejse mig? Du skal bare være stille og roligt rejse. Jeg har hørt det! Stille og roligt rejsning. Ja. Ja. Det er godt respekt til at få røven. Det er svært det her. Så jeg skal tage en tår, vende mig den her vej. Det der skal ikke med fraklippene! Okay. Jeg tror faktisk godt, at jeg har glas ud. Du skal tage et. Det er som om du er stille og roligt. Vil du have noget at kigge på samtidig også, eller hvad? Nej, jeg kan ikke med det glas. Du skal heller ikke prøve at tage helt glas, Simon. Du skal bare tage en tår. Hvorfor er det til mig? Du har en pæn jakke. Du skal huske at rette ryggen, fordi ellers ligner jo bare en eller anden, der er deprimeret og mister sit arbejde. Jeg drikker vin. Det er der ingen, der vil sige. Det kan lige faktisk kondi. Det er sådan Ej, et jeg kan specielt. Det er gode kvinder. Hvad nummer bor jeg i? Nu. På Trolde. Jeg siger sgu da ikke noget. Jeg er seriøs nu. Hvordan Hvordan skal jeg sige det? 3, 3. Okay. 3. Nej, vent. Okay. Forresten så er blomsten ikke rigtig til andet end mig, der bare skal vide, at jeg ikke må gå længere end dertil. Okay, jeg er seriøs nu. Jeg fucker det op på et eller andet tidspunkt, men det er lige meget. Okay. Det er godt bygge plads, så du er. Jeg griner for meget i dag. Og hvad er det? Base du lige. Skid du lige. Okay, nu er det så. Hvorfor skal jeg drikke det der glas egentlig? Fordi det... Jeg er klar. Hvorfor kan jeg ikke bare sige det? Hvorfor skal jeg grine hver gang? Okay, jeg er seriøs nu. Nu kommer den. Kan jeg mærke. Jeg prøver. Okay, nu gør jeg det. Nu. Så jeg flækker og griner mig sætte mig ned igen, så gør jeg det. Men er det nu også rigtigt? For ifølge Svensmark er der andre... Night, so she must have come a decent 2 or 3 hours. It's a coach that hasn't dried. So, where's there been heavy rain and strong wind in the radius of that travel time? Cardiff. Fantastic. Do you know you do that online? So Shit, jeg er rundt også. Så jeg skal nok bare på benene og hænge Hvad skal man kun sige i mund? sådan der. Okay, jeg er seriøs. Bare tage den forfra, bare være seriøs. Hej mor. Hjælp hende lige ud. Au! Undskyld, kan du lige hurtigt tage det forfra, fordi jeg gik ned op ad et eller andet. Ja. Er der andre kræfter i spil? Nogen, Nogen der vil have det her vin, for det smager ikke. når vin smager grimt, giver vi vores alkoholikere resten. Jeg havde ikke forventet andet. Buks. Det der forsager er ret irriterende, det ord der. Er der forskel på de her sokker?